Hej venner, velkommen tilbage til Dirks Hobbyhjørne. I dag skal vi lære maling og pensler, så sæt jer godt til rette og kig med her. Men først lad os lige tage et kig på, hvad vi har lært indtil videre. I første video lærte vi at samle vores figurer og gøre dem klar til at blive malet, og vi lærte om, hvilket noget værktøj vi skal bruge. Kan I huske det? Lad mig høre ned i kommentarerne, om I kan huske, hvilket noget værktøj vi skal bruge til at gøre vores figurer klar med. I sidste afsnit lærte vi at prime vores figurer, altså grunde dem. Så hvis du ikke har set det endnu, og ikke ved noget om det, så vil jeg sige, at det er en rigtig god idé, du lige tjekker det ud. I hvert fald inden du ser den næste video, fordi det er ret vigtigt. Maling, maling, maling. Der findes 1000 forskellige slags figurmalinger. Og hvad skal du bruge? Spørger du måske dig selv. Ja, altså, det kan jeg ikke rigtig svare på, men jeg kan fortælle, hvad jeg bruger, og så kan jeg komme med mine anbefalinger. Når du går ind i en figurbutik som Farv Cigar for eksempel, og skal købe noget maling, så kan du se, at der er 1000 forskellige malinger. Der findes washes, inks, shades, speed paints, contrast paint, express paint, airbrush maling, base coat, layer paint, maling i bøtter, maling i flasker, og hvad skal du vælge? Jeg kan godt forstå, at det er forvirrende, når der findes så mange forskellige ting. I hovedtræk findes der 2 forskellige typer maling. Der findes transparente, altså gennemsigtige malinger. Det er sådan nogle som shades og speed paints og contrast paints. Den anden kategori er maling, der er dækkende, altså noget man ikke kan se igennem. Og det vil jeg altså bare kalde for almindelig figurmaling i mine videoer. Størstedelen af den maling, jeg bruger, er fra Army Painter, og det er fordi, jeg har Det er fordi, jeg rigtig godt kan lide deres speed paints og deres nye Warpaint Fanatic linje. Og deres airbrush paints er også rigtig gode, dem har jeg brugt rigtig meget. Derudover kan jeg godt lide at bruge Army Painter, fordi jeg gerne vil støtte dem. Det er dansk produceret maling, og jeg vil gerne støtte op om danske virksomheder. Og det er selvfølgelig ikke den vigtigste grund. Den vigtigste grund til, at jeg synes, de laver nogle rigtig gode produkter. Okay, lad os sige, at uheldet er ude, og jeg fik stjålet al min figurmaling. Hvad vil jeg så gøre? Hvordan vil jeg starte min samling op igen? Og der tror jeg altså, at jeg vil købe et startersæt, et Warpaint Fanatic startersæt. I det startersæt er der alt, hvad du skal bruge. Der er blandt andet en brush-on primer, der er en pensel, og der er endda en figur, så du kan male din allerførste figur, når du kun har købt malesættet. Derudover vil jeg købe et speedpaint startersæt. Speedpaints er rigtig fede og kan give nogle rigtig fede effekter, og det vil jeg fortælle mere om senere. Nu har vi snakket om maling, så nu skal vi til at snakke om pensler. Der findes også rigtig mange forskellige slags i forskellige former og størrelser og forskellige prisklasser, både dyre og billige. Okay, men lad os lige slå fast først. Bare fordi vi maler små figurer, skal vi nødvendigvis ikke bruge de allermindste pensler. Dem bruger jeg faktisk kun til at male øjne med, når de er så små her. Jeg bruger rigtig mange forskellige pensler i forskellige størrelser til forskellige opgaver. Billige pensler til nogle opgaver, og dyre pensler til nogle andre opgaver. Og jeg vil prøve at fortælle lidt om dem nu. Selvom der findes rigtig mange forskellige slags pensler, pensler er primært lavet af 2 forskellige materialer. Naturhår og syntetiske hår. Og uden at blive alt for tekniske omkring det, så skal I bare vide, at de 2 typer findes, så I ved, hvad I kan bruge til hvad, når I skal male med forskellige typer maling. Men det skal jeg nok komme ind på lidt senere. Lad mig vise jer lidt af, hvad jeg bruger mine forskellige pensler til. Jeg har allerede vist jer den helt lille pensel, som jeg bruger til at male øjne med. Når det er den her størrelse her, så bruger den til lidt større detaljer. Det kan være huden eller tøjet på en figur. Det fede ved de her naturhårspensler er, at de oftest har en rigtig, rigtig god spids. Og så er de gode til at holde på malingen, sådan, så man kan male med den i lidt længere tid. Pensler med syntetiske hår som den her, de er oftest lidt billigere end dem med naturhår. Den her pensel er fra Søstrene Grene, og jeg har faktisk ikke brugt den endnu. Men det ser ud til, størrelsen er meget god til figurer, og jeg tror, jeg købte 2 for 14 kroner eller sådan noget. Så det kan være, at vi skal teste dem i den næste video. De her pensler med syntetiske hår bruger jeg primært til shades, metalmaling, speed paint og sådan noget, som der kan være lidt hårdere for penslerne. Sådan, så det gør ikke så meget, hvis de her går i stykker i forhold til dem, der er lavet af naturhår. Så har vi sådan nogle store pensler her, og I tænker måske, hvad søren kan man bruge dem til de her små figurer? Og dem kan man simpelthen bruge til den teknik, der hedder dry brush. Det er, hvor du børster figuren med meget lidt maling på, sådan så detaljerne kommer frem.
og det kan give en rigtig fed effekt. Så hvis I gerne vil se en video om dry brushing, så skriv det lige ned i kommentarerne, så kan det være, at jeg laver det, hvis der nok er jer, der gerne vil se det. En rigtig god pensel er spids, og så er den lidt tykkere på midten, så den kan holde rigtig godt på malingen, så der faktisk går lidt tid, før malingen bliver tør, fordi det er vigtigt, at malingen er forholdsvis våd, når du påfører den på figuren. Okay, her til sidst i videoen kommer jeg lige med et par tips og tricks til at vedligeholde jeres pensler, og hvordan man behandler penslerne, når man maler, sådan så de holder så lang tid som muligt, så I ikke skal bruge alle jeres lommepenge på pensler, for det er jo meget federe at bruge sine lommepenge på figurer. Så se godt efter. Personligt synes jeg aldrig, du skal bruge dine naturhårspensler til speed paints og shades. Den type maling trækker sig ind i bunden af penslen, der sørger for, at hårene kommer til at sprede sig på sigt, så spidsen bliver hurtigere ødelagt, og contrast paints for den sags skyld. Når I skal male med speed paints og shades, så er det en rigtig god idé at bruge pensler med syntetiske hår. Jeg synes også, I skal prøve at undgå at male metalmaling med naturhårspensler. Det har jeg i hvert fald hørt, det ikke skulle være så godt. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det er en skrøne, hvis man bare vasker det ordentligt, men det er noget med de der små metalkrystaller eller sådan noget, kan gå ind i penslerne og det har i hårene, og det har de heller ikke særlig godt af. Som hovedregel, når du dypper din pensel i maling, så udover at det er vigtigt, at den ikke er for tyk malingen, fordi så kommer det til at ødelægge detaljerne på din figur, så er det også vigtigt, at du ikke dypper den til mere end halvdelen op til metalkanten på penslen, fordi hvis det kommer højere op, kan du risikere, at malingen størkner helt op mellem hårene, og det gør, at spidsen den splitter lidt. Så det er ret vigtigt ikke at gøre det. Og så skal du selvfølgelig altid huske at vaske dine pensler, når du er færdig med at bruge dem. Okay, når du vasker din pensel, så lad for guds skyld være med at lade penslen stå i koppen med vand. Det ødelægger spidsen hurtigere, end du kan nå at sige Warhammer 40.000. Når du vasker din pensel, så ryst den godt i vandet, og kør den lidt op ad siden sådan her, så du får al malingen ud af hårene. Når du har fået vasket al malingen ud af hårene på din pensel, så skal du have det overskydende vand af penslen, så du ikke får gjort din maling alt for våd. Det kan du lige gøre ved at ryste den af over vandet i koppen. Så kan du bruge noget køkkenrulle. Det vigtige er bare, at du ikke tør alt fugten ud af hårene, fordi så splitter hårene lidt, og så er det utroligt svært at styre malingen, når det skal på figuren. Men jeg kan altså anbefale bare at bruge munden. Sådan. Okay, næste tip. Altid test. Du skal selvfølgelig sørge for, at din maling ikke er for tør. Speedpaints kan oftest bruges lige ud af flasken. Til almindelig figurmaling, du bruger, skal du nok putte en lille smule vand i, så den er mere flydende. Så du skal altid teste, om du har den rette konsistens, eller at du ikke har for meget maling på penslen, sådan så du ødelægger detaljerne på din figur. Og det gør jeg altså ved lige at male mig selv på hånden, eller teste på et stykke papir. Jeg bruger for det meste min hånd eller min finger til lige at male lidt på, for at se, hvordan konsistensen er, om den er for flydende eller for tyk. Okay, nu er det tid til at komme ind på det projekt, som vi er i gang med. Vi skal have malet de figurer, vi primede i den sidste video. Til det projekt har jeg valgt, at vi skal male dem med speed paints over den hvide primer. Jeg har valgt at starte med at introducere til speed paints, da det giver den nemmeste og hurtigste succesoplevelse. Man kan opnå rigtig fede resultater med speed paints, og så lærer du til med også at blive god til at kontrollere din pensel. Og så når I har fået styr på den type maling, og har fået blod på tanden til at lære nyt, så kan vi kaste os ud i det. Okay, det var alt for denne gang. Jeg håber, I lærte noget. Jeg glæder mig sindssygt meget til næste gang, hvor vi rent faktisk skal få malet vores figurer. Så jeg håber, vi ses i næste video. Ha' det godt så længe. Hej hej.